God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er The Punisher Bo, og vi spiller jo som Ming her. Vi prøver at klare den achievement, der hedder Kowtow. Indtil videre har vi fået to vasaller. Vi har fået Kokar hernede, som er Eastern. Nej, det er det ikke. De er Drava, Rava, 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 et eller andet. Fordi de er hindu, så er de den der Dravatani, et eller andet. Og så har vi Haixi heroppe, som er Pagan. Jeg kan også håbe lidt, at vi får... Altså, jeg tror, at jeg har tænkt mig at indlemme Haixi, og så tager vi Korchin, i stedet for, som ligger midt i det hele her. Men, jeg kan også lige prøve at kigge et øjeblik lige her på Haixi. Ja. Sidste gang havde vi jo en krig mod... Sidste par gange har vi haft krig mod Chakotay og Yarkan, og vi er også i gang med stadigvæk her at have... Jeg har sendt den et sted her. Det gjorde jeg sidste gang. Vi er ved at bygge på Mongoliet, Yeren og Chagatai. Fint. Passer mig godt. Hvad er det her? De er på vej til at fylde op der. Meget her har vi. Vi har vel egentlig det, vi skal bruge nu. Og se herude, der har jeg nogle koks. Jeg tror, jeg sejler herind. Mothball er dem. Så altså, penge er ingenting, men masser af penge. Det er i hvert fald ikke det, man mangler, hvis man spiller som Ming. Just saying. Reform the Southern Trade Efficiency. Hvad der sker? Hvad er det max goods produced modifier? Okay, det er... pretty damn much. Shock damage, fire damage, det er faktisk ligegyldigt lige nu. Det gør ikke så meget. Når den er above, så national unrest og stability modifier. Det er... goods produced. Minus 20%, men der er scaled, der minus 50%, 30. Har vi brug for... den her diplomat kan jeg faktisk ret godt bruge. Det betaler jeg gerne lidt penge for. Hvor meget er det så? Goods produced, minus 20%. Og det går så opad. Hvad det er tributaries, der afgør det? Prosperity? Nå. Men prøv det her, er vi ikke... det koster også en stabilitet. Men har jeg ikke... hvis du går ind og kigger på prosperity en gang her. Det er ikke den der, det er den der. Er der ikke alt det, som egentlig kan være prosperous? Det må vel være der efterhånden. Har ikke noget af det her, der kan være prosperous? Vel? Nej, fordi det er ikke states. Nej. Hvornår kan jeg egentlig... Jeg kan vel prøve at gå ind og kigge her. Hvornår kan jeg egentlig gå op i states? Okay. Det er herinde, jeg ser det så. Der kommer level 8, det er næste gang. Men det er 3 mere, det var ikke meget. Hvad for nogen sker så her? Ej, det er for sjov skyld, når jeg streger. Hold op, der er mange. Ninguta 45, det er. Liaoning 43, det er nogle sjove. Det lyder sikkert sjovt, når jeg skal prøve at udtale de der. Ja, udtale dem sikkert helt forkert. Gør ikke så meget. Vi skal også finde ud af, hvad vi skal have. Hvad vi skal have som vores Eastern Tributary. Fordi vi har vores Dravati et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Så i kaka her. I Korchin kaka. Kaka. Men jeg kunne forestille mig, at jeg måske vælger Karm heroppe. Vælger at angribe dem, og så tage deres, noget af deres land, og så... gør resten til vasaller. Så de beholder 3 provinser derinde. Det kunne jeg godt finde på. Confusion. Går min landegrænse til. Det her op, det er... Hvad er det der? Det er Sunni. Har jeg delt af mit land, som er Sunni? Det har jeg simpelthen. Der er bare at se. Og ja, det kommer selvfølgelig fra Øjret. Ja. Vairana. Confusion. Stor del af det er mit land, som er Vairana. Også som er Tinkri. Men Animist og Terara Dumps der, det er også. Men så er det Confusion. Der er jo ikke andre, der er Confusion ud over mig, og ud over Korea og mig. Ja, men jeg tror vi går efter Khan. Stod der ikke lige, at jeg ville få en diplomat mere? Eller diplomatic relation? What?
Diplomats plus one. Hvornår? Det var derfor, jeg gjorde det jo. Næste måned, eller hvad? Der kom han. Godt. Jeg skulle lige til at sige. Halløj. Build by network. Så er det bare noget med at få den til at gå lidt. Hvordan går det for ham her? Det går fint, vores far ikke rigtig rykker nogen steder. Native Assimilation Instacam, det må være, nej. Det vil sige, det er så hernede. Der er ikke engang kommet en ny, hov. Instacam, hvor mange er vi oppe på her? 273. 373, oh yeah. Det må give. This is intolerable. Treason. Guangxi area. Guangxi, det er det her. Se, nu har Dai Viet. Godt for dem. Og hvad er så, vi skal her? Vi kan gå op i 1 year ahead of time in technology. Hvad har vi herinde? Global subtle increase, ja tak. Det er sgu fint nok. Ja. Mike vil spare ved lige at vente et år, vi kan spare noget, så lad os spare. Spare de point, ikke? Mongoliet her. Bare for at udforske det, vi kan her. Colonial Hanford in Colonial Regions. Ja, det her det er Colonial Regions. Jeg vil bare gerne nærmest det selv og gå rundt, hvis jeg kunne. Pick a Tributary Fleet. Beset? Hvad betyder det? Beset? Beset? And some ways of temptation too great to ignore for those who wish to make a quick fortune. Group pirates have began to target the tribute missions and are making a good profit on the many gifts meant for our emperor. Ephemeral vil bare være dyrt. Divert extra resource to protect them. Okay. Det er det samme. Minus 10% til trade efficiency og plus 5% til naval maintenance modifier. Det er det samme uanset hvad. Åh, den ene var den bare 10 år, den anden var den. Jeg tror godt, det kan betale sig at betale de penge der up front. Men jeg gider ikke regne efter. Mest point eller monthly... Come on. Ej, lad os bare betale de point der. Super. Han kan fortsætte med. Yes. Gigas. Fisk. Wow, hvor er jeg heldig. Der er noget nær det værste, der kunne blive produceret dernede. Ja. Godt da. Uzbekistan, den ligger ret tæt på her. Så hvis jeg kan... Hvis jeg kan verificere Chagatai, det kunne være fedt. Fordi de er, så vidt jeg husker, muslimer. Og som state-religion, ja. Sunni. Tag nogle provinser og... Det skal være alle fire, det ved jeg sgu. Det skal i hvert fald vassaliseres. Chagatai. De er skåret over her. Det er ikke så godt. But never mind. Never have my mind. Jeg skal se noget her. Hvor meget betaler jeg egentlig for at have to kørende? Så er det fire ekstra.
Ja, det var ikke den rigtige at kigge på der. Næsten må koste 8. Oh, nej. Altså, det er jo sådan set godt betalt for. Godt. Tusind mand her. Har jeg egentlig nogen mercenaries, som ikke... jeg har ikke nogen... I min stående her har jeg ikke nogen mercenaries. Så det er fint. Godt. Lad os bare sende... hold op. Der havde jeg ikke lige styr på. Ja. 4.000 derop. Og... gør sådan der. Ja, så lad os bare lade de mercenaries blive stående der. Nu er det dem, der lige går lidt rundt her. Det er smart. Et øjeblik. Forhåbentlig går forhåbentlig nogle steder ind. Det gør den ikke. Fordi der er mænd der. Oh no. Det var godt, jeg lå ham blive, kan man så sige. Okay. Go to. Yes. Noget, som hedder noget med North Pacific. North East Pacific Coast, så tror jeg faktisk, jeg har den. Okay, så jeg fik faktisk klaret det på 7 år, fik jeg lige bang. For jeg opdagede det til, gik det 7 år. Det er sådan set meget godt gået. Minus 5%. Det er godt nok til mig. Can I build Yemen? Hvad er Yemen? Slip på at gå ind og se på det. Jamen, er det jamen? State maintenance. Jeg vil sige, det er courthouse. Workshop. Temple. Jamen. Hvad koster meget? Har vi noget, der koster meget maintenance? Det har vi her. I den det area her. Så vidt jeg husker. Ja. Yeah. Så er det rigtigt forstået, at hvis jeg køber en jamen, så fjerner jeg fuldstændig jamen og en jamen. Og der, så vil state maintenance overhovedet ikke koste noget. Så burde vi jo også kunne lave alle de edicts, vi kunne tænke os herinde. Local trade power har vi lige nu. Der er noget hernede. 141. Det koster stort set ikke noget at gøre dem store hernede. Ja. Koster i forvejen kun 40 herinde. Ja, lad os bare stille, hvor der er Chinaware i stedet for. Kan jeg ikke gå hen egentlig og kigge, hvad for nogle koster mest? Der tog faktisk noget af det. South Jiangsu. South Jiangsu. Det her. Det skulle også koste en del. Nå. Jeg kan lave nogle states her. Og hvad skal jeg gå efter? Jeg skal gå efter den, der hedder Liaoning og Ningguta. Hvor har vi Liaoning og Ningguta? Jeg kender på, at det er alt sammen noget herude til kanten. Liaoning har vi her. Super. Click to make it a state. Og sådan der. Hvor er den anden? Ningguta. Den er heroppe. Kan det virkelig passe, at den er så skrab og god? 15. Okay, 2 på 15. Der er også en på 15 herinde.
som det gør ind i hexe. Det gør ikke så meget. Godt. Det var de to. Så kan jeg lige så godt, nu jeg er i gang, lige gå ind og sige... byg den der. Den der. Jeg mangler penge. Nå, og en sidste ting også. Lad os prøve at se på det. Den sidste går efter North Jiangsu 29, South Hebei, South Henan. South Jilin, 32, Inner Mongolia, 35. Hvad med... her opdaterer vi på det hele forvejen, jo. Det gør ikke så meget. Her der sender vi noget videre. Er vi troet der? Ikke super meget. Hvad med hernede? Hernede er vi lidt mere troet. Der er noget, der går. Bliver sendt væk. Ah, det er ikke meget. Der er virkelig, hiver noget hjem. Lad os bare prøve at se, om der er noget af det hernede. Hvad er det for en? East Guangdong, den er vist allerede. Lad os lige prøve at se det. Vi kan jo se i forhold til Prosperous. Der er noget hernede. Lad os se her. Area. Den her. West Guangdong. Guangxi. Guangxi og West Guangdong. West Guangdong 32, Guangxi 25. Okay, så det bliver West et eller andet. Det er West Guangdong her. Den laver vi lige til. Den var også på 32. Sådan. Okay. Skal vi se, hvor mange? Her har Marketplace. Der er ikke ret meget af det, der har. Never mind. Oh, der er nogen, der er utilfredse. King Wangs er utilfredse. De vil gerne have noget mere plads. Ah, næppe plads, men den er der. Lad nu være. Kan vi give dem den? Det er ikke... Og det tjener vi gode penge på, jo. Katri, den er der. Kan vi ikke få lov til at give noget af det her væk? Det sidder faktisk på det i forvejen. Der. Fint. King Wangs, så bliver det glad. Ikke? Okay. Det var ikke nok. Så må de styre sig lidt. Kom nu. Der. Kan de få den også. Så blev de glade. Igen. Det var godt. Recruit Conquistador. Ja, lad os bare gøre det. Nu har vi en, der går lidt hurtigere her. Ja. Dem her vil jeg gerne have herop. Så vil jeg gerne lige have købt lidt flere i. What? Bad jeg den ikke om at købe nogen? Det kunne den ikke, for der var ikke nogen penge. The Examination. Jeg vil gerne have Mandate. Altid Mandate. I stedet for Meritocracy. Meritocracy, sorry. Men den var også på 100, så det er jo sådan set fint nok. Altså jeg kan slet ikke se. Der er en eller anden fejl her. Hvorfor gider den ikke at købe? Okay, jeg får alt for meget her.
Sådan går det. Building armies, hvad hedder det? Det hedder... Recruiting regiments hedder det. Godt. Nu har vi det, vi skal have. Og her... Yes. Attack natives. Godt. Prøv du det. Og herinde, vi har for mange af dem her. Så vi behøver ikke længere... Hvem? Jeg er næsten til at sige Guangming. Ham der vil jeg altså gerne beholde. Hvor meget tjener jeg på ham? Men jeg tjener jo noget. Jamen det. Ham behøver jeg altså ikke tænke så meget på. Hvor er han henne? Der. Så kan vi sejle derhen. Yogi Bear her, du må gerne stoppe med at være herinde med. Kanton. Og så booter vi ham. Bum. Der er noget her, der skal løs bedre. Men! Jeg vil også sige tak, fordi I gad at kigge med i dag. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Subscribe kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag. Hej.